Du træner styrke i dine lår på en anderledes måde, når du laver denne squat-øvelse. Samtidig får du et smil på læben og øver dig i at samarbejde med andre. Som udgangsposition skal du og din makker stå med ryggen mod hinanden og læne jer ind mod hinanden. Instruktøren siger, hvornår I skal bevæge jer rundt på den opsatte bane. Går vi over mod mig? Ja, over mod mig. Den vej der? Ja, det er fint. Det er fint. Så skal vi rundt om den kejl. Vi skal bevæge jer rundt om markeringerne i den retning, som I bliver bedt om.